Når man zoomer helt ind på en organisme, for eksempel et menneske, vil man kunne se, at det består af nogle forskellige organsystemer. Det kan være hjerte, lunger og blodkredsløb. Og hvert system kan bestå af nogle forskellige organer. For eksempel fordøjelsessystemet består af mange forskellige dele. Der er mavesækken, der er tarmkanalen. Hvert organ består så af nogle forskellige væv, og de her væv er bygget op af celler, som er de mindste byggesten, som organismen består af. Når vi zoomer lidt ind på sådan en celle, så vil vi kunne se, at den består af nogle forskellige dele. Der er en cellemembran her rundt omkring cellen, som er sådan et blødt fedtlag, som er rundt omkring cellen. Og det er med til at styre, regulere, hvad der kommer ind i cellen, og hvad der skal blive ind i cellen, og hvad der eventuelt kommer ud af cellen. Så det er ikke alt, der bare lige kan passere ind og ud gennem den her cellemembran. Så har den her celle en cellekerne, hvor der ligger noget arvemateriale, noget DNA. Og jeg kan så sige, at det her det er en dyrecelle. Det vender vi tilbage til om et øjeblik. Arvematerialet, som bestemmer, hvordan cellen ser ud, hvad den kan, og det her arvemateriale, det her DNA, er så også det, der kan gives videre til næste generation, til afkom, til andre celler, der bliver dannet ud fra den her celle. Andre vigtige områder er, der er sådan nogle mitokondrier, som er cellens energifabrik, sådan nogle små kraftværker, der ligger og producerer en hel masse energi i form af det, vi kalder ATP. Så er der noget, der hedder ribosomer, og det er de her små prikker, der også er en slags fabrikker, som laver protein. Og blandt andet de proteiner, der hedder enzymer, som er sådan nogle hjælpestoffer, nogle små håndværkere, som hjælper alle de processer, der sker inde i den her celle. Så det er altså de vigtigste strukturer i sådan en celle her. Cellemembran, cellekerne, mitokondrier og ribosomer. Her kan du se en anden celletype. Den ligner dyrecellen her ovenfor ret meget. Men det er en plantecelle, og det kan jeg sige med sikkerhed, fordi den har de her grønkorn til forskel fra dyrecellen. Så grønkornene her er afgørende for plantecellerne. Det er det, der giver den grønne farve i planterne, og det er her fotosyntesen foregår. Som er en proces, hvor lys, CO2 og vand bliver til føde for planten, bliver til glukose. Det her glukose, det kan så blive forbrændt i de her energifabrikker, de her mitokondrier, som plantecellen altså også har. Og den proces, den forbrænding, kalder vi respiration. Og det kan dyrecellen heroppe altså også, den kan også lave respiration i mitokondrierne. De her to celletyper, som begge to har cellekerne, ja, de har en fælles betegnelse, som vi kalder eukaryote celler. Det er forholdsvis komplekse, avancerede celler, som altså har cellekerne. Der er også en gruppe celler, som ikke har cellekerne. Og det er den lille fætter, som du kan se hernede i bunden. Det er nemlig en lille bitte en. Og nu zoomer jeg lidt ind på den, så vi bedre kan se den. Det er en bakterie. Og den tilhører den gruppe af celler, som hedder prokaryote celler. Og det, der er særligt ved dem, det er, at de har ingen cellekerne. Minus cellekerne. De har DNA, de har arvemateriale. Det ligger simpelthen her og roder rundt
herinde midt i cellen, og der er også nogle små stykker arvemateriale her, plasmider. De kan også lave det her respiration. Det foregår her rundt omkring i cellen, og altså ikke i sådan nogle små kraftværker. De har også ribosomer, ligger også og plader rundt midt i det hele. Så i hele taget er bakterien her mindre kompliceret og ikke så velordnet som de eukaryote celler, altså planteceller og dyreceller. Men det var lidt om celler. Tak.